når man sidder ned. Kan man det? Ja, det mener vores næste talent bestemt godt, man kan. Vi skal møde stand-up-komikeren og skuespilleren Mikkel Ged. Mit mål med det her, det er at tage fat på nogle tabuer omkring det at være handicappet. Der er mange, der tror, at spasser er de bløde bolde. Få folk til at grine, men samtidig tænke sig lidt om. Det er fuldstændig korrekt. Tak for det. Han spiller positivt på handicappet, ikke? Ikke for at få sympati, men for at hive os ud af den, ikke? For at blive endnu bedre til det, jeg laver, er jeg begyndt at tage timer hos en skuespiller. Det, der er vigtigt lige nu, det er at komme ned i teksten og finde ud af, hvad er det? Han skal hjælpe mig med at gøre min udtryk skarpt, men stadigvæk med et glimt i øjet. Hvis Mikkel skal gøre det bedre næste gang, så skal han simpelthen slippe sine forventninger til, hvad andre folk synes om ham lige nu. Tak fordi du kom. Det er altid svært at lave en toer. Det har jeg altid hørt. Og jeg forstår nu, hvorfor. Til manden med verdens smukkeste navn. Giv en stor hånd til Mikkel! Jeg er sgu alt for rystet til at sige noget som helst lige nu. Så, men Julie, det her, det er sgu lige noget for dig, ikke? Christian, du er to die for. Og jeg har lyst til at sætte bidemærker i de der overarme. Du har talent. Du har charme. Og du er absolutely gorgeous. På gensyn i finalen. Og så har jeg kun en ting tilbage at sige til dig. Don't leave tonight without my phone number. Martin. Martin, hvad siger du? Striptease handler om spænding og glæden ved at se andre smide tøjet. Følte jeg spænding? Ja. Følte jeg glæde? Nej. Jeg synes, det tøj, der havde valgt, var enormt klassisk, og samtidig enormt kitsch. Og derfor synes jeg faktisk, det var syndigt af dig at tage det af. Du havde charme, du havde udstråling, og jeg kunne mærke en stærk passion for det, du gør. Det blev desværre et nej for mig. Peter! Christian, jeg føler mig cirka lige så ofte, når jeg ser dig smide det der faste lavnstøj, som ved at se Hyttemeier smide sin skånærmer. Er der noget så talentløst, som at se en mand i matroshat smurt ind i babyolie? Her kan jeg komme med skam, konstatere min borddame og meddommer. Lad os så rive med noget så banalt, men i det mindste har Franke med sin stående applaus bekendt kulør. Få det væk. Mikkel, mine damer og herrer. Sådan skal det gøres, Mikkel. Peter, Julie, Martin, vi har stadigvæk 2 talenter derude, og vi har meget lidt tid, så vi er nødt til at speede op.
Ja. Julie, vi hopper ud med dig. Hvad siger du til Mikkels optræden? Jamen, hvordan kan man dømme sig selv? Men jeg synes, du gjorde det rigtig, rigtig godt, og det var virkelig underholdende. Kunne du genkende dig selv? Selvfølgelig kunne jeg da. Det er da pinligt. Tak for det. Martin Hall, Mikkel siger i starten her, det sværeste er at lave en toer. Lykkedes det for at lave en toer så i dag? Ja, det synes jeg. Jeg synes, du lige manglede nogle nuancer med mig, men det er jo en smag. Så, ikke også? Der er alt for mange. Ja, men jeg synes, det jeg godt kunne lide ved det, du gjorde første gang, ved at du adresserede et tabu. Der selv anden gang var det os, så det kan næsten ikke blive meget bedre. Jeg må give dig fingeren op. Den rigtige finger. Peter Aalbæk, kan du komme med en kommentar uden den sædvanlige gamle sang om ølbrødsbarmhjertighed? Kan du? Nå, det kunne han ikke. Der gik hak i pladen. Jeg vil sige, at Mikkel, det her, det var jo med bid, det var en rigtig, rigtig god tekst. Og vi havde jo virkelig, synes jeg, specielt ramt så jublende Julie og så Dr. Heil, altså lige på kornet, synes jeg i hvert fald, ikke? Med nogle ualmindelige, barske og bidende kommentarer til deres meget gennemskuelige væsen. Lige måde. Ja, i lige måde. Skal du have Mikkel i finalen, så sender du en sms med teksten talent 6 til 1212. Giv en stor hånd til Mikkel.